nu skal jeg ligesom prøve at vise, hvordan jeg kan få Simba til at blive interesseret i at komme op med sine fødder på sådan en balje, eller hvad man nu har. Og det der er, det er, at hunden jo gør en masse ting. Den kan narre, eller bukke, eller sætte hovedet på skrå, eller rulle med øjnene, eller alt muligt, fordi hvis den gør det, så får der noget opmærksomhed fra os, og måske en godbid og sådan noget. Så nu skal det bare ind i hovedet, at ved at jeg kan flytte mine fødder op på noget, så kan jeg sådan set også fortjene en godbid. Og det man kan gøre, det er at sætte sig foran hunden med baljen imellem. Prøv lige at komme ned. Og så skal man give pote hen over spanden. Og i stedet for at få poten i hånden, så skal den falde ned og ramme hernede. Og når man gør det, så klikker man og giver en godbid. Jo, der. Der faldt poten ned og ramte der. Og så klikkede jeg og gav en godbid. Og han beholder den nu. Så klikker jeg lige og giver ham en mere. Og så skal vi have ham i ro her. Jeg skal ligesom vise det. Det var rigtig godt. Der kom han med 2 poter, fordi jeg viste ham en hånd. Og hvis man gør det rigtig mange gange, så forbinder hunden simpelthen med, at når min pote er her på, så får jeg en godbid, og det er jo sådan set ret rart. Når han så har den ene oppe, så kan jeg prøve at ligesom prøv lige at tage den der pude her. Men det han vil være meget hurtigt. Men det jeg gør, det er, at hvis han lader den ene pote blive heroppe som der, og jeg klikker og giver ham en godbid, så vil jeg ligesom prøve at give ham pote med den anden hånd også, så han får begge fødderne op på. Det var godt, der kom 2. Så får du en godbid mere. Og på den måde simpelthen lokker hunden op til at mærke det der, og det giver godbidder hver gang den har en pote på. Det var den ene måde, man kunne ligesom vende hunden til at godt kunne lide at have fødderne deroppe. Det andet, det er, at vi kan ligesom trække den derop. Tilbage. Ja. Ja. Og der tager jeg og holder en godbid. Kom lige tilbage. Og jamen jeg kan jo ikke vise det rigtigt. Og trækker ham hen over der. Ej, så får han en der. Vi klikker. Han er deroppe og står altid. Kom, skal vi prøve på den anden side? Ja, den er lidt ustabil, den der. Det er for meget ustabil. Det der. Nej, kom. Tilbage. Ja. Altså, vi har det. Og så trækker vi op. Og så giver vi bare en masse godbidder, når han er deroppe og står. Så kan man udvide det her, for virkelig at gøre hunden glad for at få godbidder deroppe. Og det er, at hvis nu man sidder derhjemme og siger, ej, nu skal min hund have en godbid, og så tager man sin godbidspose eller spand, eller
hvad man nu har. Og så siger hunden, ej, nu skal jeg have en godbid. Kom, se. Ja, du leder efter en eller anden. Men så tager jeg de her godbidder, og så går jeg hen til spanden. Og så skal hunden op med forruderne og står. Og så klikker jeg, og så giver jeg den belønning, den skulle have haft alligevel. Du får et par stykker, for du står deroppe. Sådan så at hunden bare bliver. Det er bare så lækkert at stå heroppe på, fordi jeg får en godbid. Og man kan så også, ligesom for at øge det der, når man skal ud og gå tur, så tager man lige en masse guffer i lommen. Og når man så går, så finder man en eller anden, støder på en eller anden forholdning, en træskud, eller en træstamme, eller en eller anden ting, der lige sådan buer op fra fortorvet eller jorden eller noget. Og når man så ser den, så går man over, og så siger man, pas. Ej, ja, du er så hurtigt. Man går over til den der ting, og så lokker man hunden op, og når den står op på den med forpolerne, så får den en belønning. Sådan så er lige pludselig ligegyldigt hvorhenne man egentlig talt er, så finder jeg jo ud af, at jeg får en godbid, hvis jeg hopper op med poterne. Og når man har gjort det rigtig mange gange, så når hunden nærmer sig en spand eller balje eller hvad det er, og den kan se, der kan jeg da godt få fødderne op, så vil den tage det op. Hvis nu hun har det, hvor hun kan godt gå over til spaljen, og så står hun der, men så ved ikke, hvad hun skal mere. Når hun så har stået et stykke tid og kigget på den der balje, så tænker hun, jamen der er jo også noget med, at når jeg sætter fødderne op, så får jeg en godbid. Og det kommer jo så også til at ske nu, at lige så snart der kommer en fod op, så falder der en belønning. Så det er sådan en tanke, der kommer ind og ligger i hovedet, at det hænger sammen, det der, når jeg tager fødderne op på noget, så får jeg en godbid. Prøv det her, inden du går videre med selve øvelsen, men vend hunden til, at den skal op der. Leg med det derhjemme. Have et eller andet stående i stuen, hvis det er. Og så kan I gå rundt. Nu forsvinder vi ud af billedet, men nu går vi rundt i stuen. Og så siger vi, ej, skal vi have? Hvad skal vi op og stå? Så skynder over det, ja! Så løber vi over til den der spand, og den gør klar, hopper op. Det var godt. Så går vi herover. Nej, det var over. Og så siger vi, løb igen op. Ja! Ej, hvor godt. Super. Så man kan lave lidt leg ud af det, eller man kan bare gøre alt muligt for at gøre hunden glad for at stå med fødderne op. Og når den godt ved det i alle mulige tilfælde, så fortsæt med øvelsen. Det er det bedste, jeg kan sige. Men det kan altså godt være svært for en hund, der er vant til at gå med fødderne ned på jorden, og lige pludselig løfte op. Så derfor er det bedst med en, nu ved jeg ikke, hvad du bruger som spand, men en opvaskebalje, den er ikke så høj, så den er nok meget god at starte med, hvis hunden ikke er så meget for at løfte poterne op. Prøv med det.